Så er vi lige klar til en ny video, Lukas. Ja. Ja, det er lige sådan en pandekage-channel. Ja. Ja. Så du skal have nogle ordentligt flade med den pandekage her. Ja. Eller far. Ja. Så skal man tage vand i munden. Og så slår vi med terninger om. Den, der slår højst, må så slå den anden. Så. Og tager vi lige en mundfuld vand. Mm. Skal du aldrig slå mig med den der, Lukas? Skal du aldrig slå mig med vandkagen? Jeg synes, at jeg fører 10-0 eller sådan noget. Hvad så? Jeg fører 10-0 eller et eller andet. Og skal vi prøve igen? Mm. Ah. Og nu må vi slå mor. Nej!